Det her er Zebra ZXP7 kortprinter. Det er printeren, som du vælger, hvis du har nogle printopgaver, som er lidt større, eller hvis du skal printe nogle serier rigtig hurtigt. ZXP7 er modellen, som erstatter de populære P330 og 430, som Zebra har kørt med i rigtig mange år og været rigtig populære. ZXP7 kan leveres som en enkeltsideprinter eller som en dobbeltsideprinter, og det betyder, at du kan få både forside og bagside printet i en arbejdsgang. Den printer kant til kant, det vil sige, at den printer altså de rigtig flotte farver helt ud til kanterne af kortet, og det er også ret unikt i forhold til, hvad der ellers findes på markedet. Den er hurtig, den er ca. 11 sekunder om at printe et kort i fuld firefarvet billedtryk, og printer du kun sort, så er den ca. 2 sekunder om at printe et kort. Det er som sagt printeren til de lidt større serier, og det betyder også, at du har plads til flere kort i magasinet, og du har ekstra store farvebåndsruller i printeren i forhold til, hvad der ellers er på markedet. Og det gør, at når du sætter større printjob over, så skal du ikke over at skifte farvebåndsruller så tit. Du kan altså køre rigtig store opgaver igennem. Printeren kan leveres både som en standard kortprinter, hvor du printer farver på kortene, men du kan også få den leveret med kodemoduler, sådan så du kan kode magneter eller chip i kortene samtidig med, at du printer. Som et ekstra tilbehør eller som en ekstra option kan ZXP7 også leveres med lamineringsstation. Og det betyder, at efter kortet det er printet, så kan du faktisk også få det lamineret med et ekstra laminat, som både kan være et gennemsigtigt klart laminat, der bare øger slidstyrken på kortet, men også med for eksempel holografi, sådan at du kan lave sikkerhedsprint med hologram hen over kortet, der gør, at det ikke så nemt kan kopieres eller forfalskes. De her kodemoduler kan du få leveret med sammen med printeren, når du bestiller den fra ny af, eller du kan få det eftermonteret, hvis behovet opstår senere. Printeren bliver installeret med en ganske almindelig standard Windows driver, og det betyder, at du i princippet kan bruge de programmer, du i forvejen har på din computer, til at designe og printe kortene. Det kan være Word eller Excel eller andre tilsvarende programmer. ZXP7 printer højhastighed de større opgaver, og det betyder, at du bruger printeren til f.eks. at lave årskort til forlystelsesparker, det kan være medlemskort, det kan være kursus- eller messekort, altså i det hele taget områder, hvor du har brug for rigtig mange kort på rigtig kort tid. Så ZXP7 er et fantastisk godt bud på en højhastighedsprinter.